Lige nu her sidder jeg på iværksættermessen i Værk og Vækst 2013, og jeg er næsten mere eller mindre lige kommet ned fra scenen, hvor jeg har lavet åbningstalen. Og budskabet i den, det er, at der er ikke noget bedre tidspunkt at blive iværksætter på end lige nu. Vi ser, at krisen er ved at fordufte, der begynder at komme vækst og gang i hjulene, og en masse forskellige virksomheder derude står for nogle meget store udfordringer. Der er avisbranchen, der ligger i ruiner, der er butikker, fysiske butikker, der om 10 år vil være for 50% færre af. Der er så mange forskellige ting, der sker lige nu, der gør en ny iværksætter. Hvem skal sælge alle varerne, som butikkerne ikke skal sælge længere? Hvem er det, der skal levere vores nyheder? Hvordan er det, vores musik skal leveres i fremtiden? Hvad med e-bøger? Hele den vækst eksploderer i øjeblikket. Der er så mange forskellige brancher, der bliver digitale eller på anden måde flytter sig, hvor de virksomheder, som for eksempel nogen som Nokia, Microsoft og en masse andre, de store bladhuse og tonsvis af andre virksomheder, brager sammen. Og ud af det kan der vokse nye, smukke iværksætterprojekter, og det er jo lige præcis det, jeg håber på, kimen til det kommer herfra i dag. Det vigtige ved at blive iværksætter nu, det er bare at komme i gang. Altså, der er for mange mennesker, som sidder, det er lidt ligesom, de går op på 10 meter ved dem, vil gerne springe, men de tør simpelthen ikke. Og så opfinder man alle mulige ting op i hovedet på, hvorfor man ikke bør blive iværksætter. Man er bange for det, det er jo også fair nok et eller andet sted. Men lad være med at tænke på, at man skal have kapital ind. Lad være med at tænke så meget på banken. Der er masser af muligheder for at gå ud og starte ting og sager, uden man behøver at have en masse penge udefra. Så hvis du op i dit hoved tænker, jeg kan ikke blive iværksætter, for jeg ikke kan finde pengene, så er du den person, der står op på 10 meter ved dem og opfinder, at du har jo også småforkøler, det at hoppe ned i vandet, jamen det vil nok give dig en influenza. Så må du hoppe og prøve, eller vil du gå tilbage og blive lønmodtager? Valget dit. En af de pointer, jeg havde op på scenen, det var jo det, at jeg var åbningstaleren og blev hidkaldt her på kort tid. Og det plejer at være en borgmester eller en fin politiker, der tager åbningstalen. Så jeg tror måske, der er en politiker derude og klipper snoren over til et nyt finstykke, kunst i en rundkørsel eller andet. Men det gør ikke så meget, fordi jo mindre politikerne blander sig i iværksætteriet, basalt set, det er bedre. Så på den måde er det en gave, vi har fået, at der nu står en politiker og klipper en rød snor over til noget kunst, i stedet for at forpeste livet for de iværksættere, der er på messen af i dag. Tusind tak til Christiansborg for fraværet. Så hvad er du? Jamen, jeg er serieiværksætter og har gang i 9 virksomheder lige i øjeblikket, så det er sådan lidt svært, og jeg arbejder med Amino, Agea, Teo, Dineo, Spamfighter, jamen jeg kan blive ved. Altså, jeg har så mange forskellige ting, så serieiværksætter, det må vel være det. Og det bliver du ved med hele livet? Ja, det tror jeg da bestemt, og forhåbentlig mange år endnu.